velkommen til den her video. Hej og velkommen til den her video. I dag der spiller vi EHO. Og det her spil, det går ud på, det er, at man kan blive brandmand og politi. Og i det, jeg skal være i dag, det er brandmand. Og jeg har nogle ret fede brandbiler. Så jeg håber, jeg tager godt imod dem. For jeg har det også en motorcykel. Jeg kunne ikke lige sige det. Kører vi? Så vi går bare derudad. Bye. Det står lige for rødt. Sådan kan jeg gå i mig. Fanden, det var en idiot. Jeg synes, det er der råd til nu. Ja. Milliarden er der. Den er godt nok federe, den der. Den er fed. Det er stigevognen, den koster 2.000. Og nu løber vi bare afsted. Jeg kan ikke helt løbe noget. Nu kan jeg. Nu vil jeg ikke være brandmand mere. Kan I se, at jeg har lavet en krydder? Jeg har lavet en krydder. Jeg vil nok kunne holde en bil. Det overvejede ikke. Og så er det CBC. Jeg kan ikke lade det med. Jeg venter lige lidt på, at det sker noget.